Jeg hedder Anders Kold, og jeg er direktør for Megoprint. Vores ambition med at arbejde med bæredygtighed og med rapportering her, det er helt overordnet, vi vil gerne gøre en forskel. Vi vil gerne adskille os fra vores konkurrenter selvfølgelig i markedet, og det mener vi faktisk, vi kan gøre ved at hjælpe vores kunder til nemmere, hurtigere og blive mere bæredygtige. I Megoprint er vi omfattet af de her nye rapporteringskrav fra EU, og det er helt klart en udfordring for os at finde tiden til det. Det er også en udfordring for os at finde det gode sprog og tale sammen omkring det her, fordi det opleves som noget nyt, samtidig med, at det egentlig er meget banalt. Så det vi faktisk har gjort for at løse det, det er, at vi har sammensat en arbejdsgruppe med 5 repræsentanter, jeg selv inklusiv, og vi har brugt op til 20% af vores tid på det. Det er helt klart en svær prioritering at gøre, men jeg mener, den er rigtig at gøre, fordi vi tror på, at vi samlet set kommer til at bruge mindre tid på den måde, end vi ellers ville have gjort ved at risikere at komme væsentligt mere på bagkant over de næste 2 år. Hvis vi skulle give 3 råd om at arbejde med bæredygtighed og ESG, så vil nummer 1 helt klart være at se det som et sprog, som vi skal lære, og som når først vi får det lært, så er det faktisk ikke specielt svært, så er det fuldstændig nede på jorden, hvor man kan sige, at det hører til. Råd nummer 2 vil være at se det her som et miljømæssigt og socialt ansvar, som vi faktisk skal have ind i vores mindset, vores måde at tænke på. Fra vores overordnede strategi til handlingsplaner til de optimeringstiltag, vi arbejder med vores kunder og leverandører, så det i sidste ende går hen og bliver en del af vores kultur og måde at samarbejde på. Det 3. råd vil være at komme i gang hurtigst muligt. Både med nogle lavt hængende frugter, der gør en forskel nu, og så også med at arbejde med systematikken, med dobbeltvæstighedsanalysen, så man får forholdt sig til, hvad der er relevant for sin egen virksomhed.